someone is dying. Thank you.
and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. Wow. Wow.
Oh my god. No boost. Nice. Okay. Damn it. I was waiting for Trigger to go for it. He didn't go for it. Oh well. GG, man. Good game. Oh my god, I'm so cold. My hands like freezing. This is fucking annoying. Need to turn up the heat. How's it going, man? La Baguette stream. Are you all good? Cool beans, dude. Toast gone. I'm rich. I'm rich.
Hvad er så det, smitteren? Osh, man, din mikrofon er lort, dude. What the fuck? Ja, jeg har ikke den anden mikrofon. Jeg kan ikke høre, hvad du siger, det er... What the fuck, dude? Hvad er det? Du, kan du ikke skrue lidt ned for den, eller tage den væk fra munden, eller den, den er ikke særlig god? Er den bedre nu? Den er stadig mega lort, man. Ja. Nå, hvad skal vi spille for noget, dude? Fuck, hvor jeg fryser, man. Ja, det her, jeg har fået en til at spille her, den er også siden, hvis du har med at spille det her. Måske. Ah, fuck, ledninger, man. Hvad siger du? Prøv at kigge på desktop på Steam. Rec Room, ja. Hvad fanden er det? Det er meget sjovt spil. Okay. Det er gratis også, det er meget. Skal vi spille det en dag, eller hvad er det, du prøver at lokke mig til? Ja, det kan jeg også spille. Ja, okay. Der er en masse sjov minispil, den jeg har spillet, og... meget sjov. Det lyder sgu da meget fedt. Ja. Okay. Hey, 7up, du skulle have ham online, man. Inviterer ham, man. Skal du være med? Ja. Der... Hvor fuck er du hen? Hvad? Hvor fuck er du hen? Du ikke gå ind i spillet endnu, eller hvad? Jeg kan ikke se dig. Nej. Der er ikke en i Rocket League endnu. Rocket League. Når du spiller det der Rocket League? Når de nu eller hvad? Nej. Hvis ja. Måske en anden dag, mand. Ja. Jeg skal spille noget dropshot eller hvad? Hvad siger du til det? Ja, det kunne man da godt. Cool. Hey, quick talk. What's up? How's it going? Fucking koldt, man. Hvor skal det være så koldt? Jamen, det ved jeg da ikke. Ja. Jeg har det sgu fint. Hvad med dig, Chuck? Der var du, man. Kyro. Oh baby. Vores inviterer Abis meget. Daniel. Nogen der gider at spille. Der kommer en der, man. Hvad så, Gyro? Hvad så, man? Hvad fanden er det, du har? Nå, er en panda. Åh. En panda. Hvor den så. Godt nok. Udmærket, døven. Og så skal du være med til at spille noget Rocket League Quick Talk. Ja. Tænkte vi skulle spille... Var du faktisk på noget dropshot, eller hvad? Dropshot? Hvad, dude? Hvad? Var du faktisk på noget dropshot? Naja. Fedt. Let's do this. Hvad rang er dropshot? Jeg er Diamond 2 i dropshot. Men jeg er fucking ligeglad med rang i alt det her. Næste, jeg sådan set næsten går op i det, nogle gange, det er den der. Det der spil, det der Rec Room, det er meget sjovt. Og man kan spille VR i det også, det er meget sjovt. Hvad kan man? Man kan spille det i VR. Nå, VR. Har du prøvet det før, eller? Ikke i VR. Nå, okay. Men jeg har spillet det sådan uden. Okay. Jeg har aldrig prøvet VR endnu, har du prøvet det? Jeg har prøvet det lidt. Jeg har købt... Det er ved at hælde sig i går, eller i dag er det sådan. What the fuck, hvilket er? Hvad købte du på den der, der hedder Oculus Quest. Det er sådan en, hvor man ikke prøver sin computer, men så kan man så også tilslutte den computer med et kabel. Så. Okay, hvad, så jamen, du kan bare join QuickTalk. Du kan prøve at skrive udråbstegn, og så hvad er det, Steam eller sådan noget. Der er min, så kan du finde min Steam. Eller også er der min friend. Jeg kan ikke lige huske, om der er ikke. Er der ikke en måde, hvordan du kan få den på? Jeg skal ud og stregne et eller andet lort. Ah yes, min friend call, så er der en der. Så kan du bare adde mig, dude. Så kan vi have spillet. The drop shot. Hvad fryser, man. Det er fucking koldt. Hvorfor skal det være så koldt? Jeg gider ikke den kulde her, mand. Det er mega nederen. Noget af min lejlighed er mega varm, og så er det koldt. Og det er bare sådan noget gammelt lort, jeg bor i, man. Det er fucking noget. Så...
Det er lidt træls. Ja. Ikke? Oh, jeg har fået venindustrien. Ah. Pop bare ikke op eller noget. Weird. Sådan der. Åh, oh, fuck, hvad det hedder. Quick Talk, det hedder du også i Steam, eller hvad? I tilføje. Quick Talk. Jeg har lige købt sådan et, sådan nogle batterier til, til den der, VR der, til det der controller, ikke? Ja. Og det er sådan, hvor man kan genopbevare, den kostede sådan 500 kroner eller sådan noget for at få det. Peber. Ja. Fordi de der, med batterier, det prøver at bruges på en uge næsten. Nå, okay. Hvad, dude, hvorfor, hvad hedder det, hvorfor er din mikrofon blevet så dårlig lige pludselig? Den plejer at være fin før. Det er den ene, der prøver mit webcam, fordi jeg kan ikke lige finde den anden mikrofon, jeg prøver, fordi jeg har flyttet lidt rundt på tingene og sådan, så er det var det, den mikrofon der lige nu. Okay, den er fucking lort, man. Du kan ikke skrue lidt ned for den, så tror jeg, den vil blive bedre, hvis du går ind i mikrofonindstillingen og skruer ned fra 100% ned på 50% eller andet. Jeg tror, den bliver meget bedre, det er jo. Og der er lidt sådan rup. Det er som om, der er, den er lidt for højt i med skruet op eller andet. Er det bedre nu? Problemet med at snakke, nu skruer jeg lige op for dig. Hallo? Hallo, nu bliver du bare meget lav, så du skal nok lige op på 75% så eller andet. Det var inde i Windows, ikke også? Eller hvad, du lige fikset eller? Hvad med sådan her? Det var bedre. Fedt. Nu lyder det lidt bedre. Hey, forresten, QuickTalk, skal du være med på Discord'en, eller hvad? Jeg kan ikke huske, jeg tror, der er udropstegn Discord eller sådan noget. Men så er der bare nok link til til den der server, jeg har lavet. Discord-server. Men hvis du er med, så kan du snakke med, hvis du har lyst, selvfølgelig. Ellers så søger jeg bare. Okay, lad os gå ind på min Discord i stedet for, så kan han bare joine ind. Ja. Velbekomme, dude. Kyro. Mighty Kyro. Hallo. What's up? What's up? Ikke så meget. Let's do this. Det får man til, den her oplader til batterierne, den, en af dem bliver ved med at blinke hele tiden. Hvad er vi for? Nå, det går i stykker allerede. RIP. Nå, jeg har læst, hvis batteriet bliver for varmt, så blinker den. Nå. Så. Jeg ved det. Nå. Så må du sætte noget en tape henover, så du kan se det. Så er alting løst. Nå. Jeg vil springe den. Det er en bombe. Bum. Det er mig, der har sendt en bombe til dig. Shit. Fordi du aldrig svarer mig, så får du en bombe. Nej. Kan du lære dig, mand? Okay. Shit. Jeg når ikke den der. Nej, hvad er din kraft, eller? Numsehuller. Nice. Og der hold. Og så kyo. Nice. Shit, der er en, der kører den i mig. Wow. Nu er jeg helt hen til dem, tror jeg. Fuck. En, der kommer med far. Rip. Fuck. Jeg flip. Kaos, mand. Ren kaos. Jeg spiller dårligt. Også fint. Rip, man. Vi ser noget af deres venstre side nu, der holder der. Mine hænder, de er bare iskolde, man. Jeg kan slet ikke styre spillet med sådan nogle kolde hænder.
Skal jeg købe nogle varme eller hvad? Lege med din, du ved, din blik. Ah, får jeg varme gnidninger der? Det kunne du lige være. Dirty soul, man. Åh! Oh. Ah, lort, man. Fuck. Oh. Fanden har den. Jeg har den ikke. Borten, så triller den. Åh, boing, det bliver godt nok. Åh, oh, næst tæt på. Ja, det er meget godt. Der er kæmpehold nu. Åh, oh, shit. Der skal jo en om det. Okay, den skal jeg ind nu. Åh, åh, nu. Åh, det er det, ja. Så er der en Q. Q og carry. Det carry altid. Ja, altid. Det, jeg synes der er et eller andet galt med hukommelse, den siger mig et eller andet, men lad os bare sige det. Oh fuck. Åh, det er lort det der. Okay, Kyo har. Okay. Hælder man den der. Bare ramme den. Det er lige meget om der man får noget på deres side, bare man rammer den jo. Bare at den rammer vores først. Fuck. Oh shit. Rip. Oh nice. Save. Ah fuck, jeg troede du ville tage den, Kyo. Ah, jeg har ikke noget far på. Ah shit. Okay. Fuck, jeg kan ikke ramme noget som helst. Nå, tak. Jeg tror ikke, jeg skal spille Rocket League i dag, men det er sindssygt, det går helt galt. Ah, jeg ved ikke, hvad der sker, man. Ja. Så har vi det lol. Nå, det var for mig. Åh, oh, fuck. Åh. Oh. Oh, det er farligt, den der. Rip. Nå. Kyo, du bliver med at køre ind i mig, mand. Hvad fanden laver du? Det er bare, der kører ind i mig, ja. Ja, du kører op i røven på mig, mand, i siden, og det bliver bare rapet for vildt, der er der hele tiden, ja. Altså, det er ikke real life, det her. Det er Rocket League. Du skal ikke helt tage mig bagfra. Det var lige der. Du blander tingene sammen, gør du. Tag den, røg den. Hvorfor røg den ikke? Stopper du bare op, Kyo, når du kan røre den, man. What the fuck? Ja, det er helt klart. Og så Kyo. Ej, men jeg kan ikke noget. Jeg ved ikke, hvad der sker. Rip, man. Jeg spiller dårligt, man. Jeg har aldrig spillet så dårligt, jeg tror jeg. Godt nok ikke særlig godt. Hvor kører de for ned? Ej. Ræb.
Skal vi prøve en gang casual 3v3, eller hvad? Jamen, det kan vi jo godt, jo. Det kan vi godt. Let's do that. Åh, hvad fanden, du er champ i det der. What the fuck? Hvad? Du var bare... Hvad rang er du i 3v3 egentlig? Jeg tror, jeg er champ eller dig, men det kan jeg ikke huske. Okay. Du har sgu da spillet meget dropshot. Hold da op. Hvorfor kan du have set, når man skal have? Jeg spillede også som en eller anden sølvspiller, eller ved det ikke. Jeg har aldrig spillet så dårligt i Rocket League før, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad der sker. Min hjerne kan slet ikke følge med. Hvem kører? Ja, det gør jeg. Åh, kæft, jeg mistager mig alt. Jeg kan lige så godt. Sådan der, tak. Så det er en over, hvis frem. Åh, tæt på. Jeez. Man sidder lidt og venter på, at den der boost, den kommer af sig selv. Synes jeg, når man kommer over ud og dropshot. Ah, okay. Der var en klar på den der bolde, så var det tilbage der. Ah, fanden. Den skal vi se. Skip, skip. Der er smør, du har den, ikke? Nope. Men. Og der er en anden, der får den der. Bare det, ja. Sådan, tak. Der har den. Okay. Så er den så. Kom ind over. Åh, rundt ned, rundt ned. Okay. Så er den, der har den der. Ah. En boost. Kyo, jeg har det. Fuck, dårligt. Oh. Må jeg få boosten? Jeg har 0. Oh, thank you. Det er godt smertet, den der. Det er ikke godt. Oj, de havde frit mål. Jeg er ikke jeg laver. Jeg skulle nok ikke være kørt på den. Hvad skete der med dit gamle mikrofon, det er den der, det nye, der det går nok, ikke? Jeg ved ikke lige, hvor den er. Lidt af, hvor den står. Åh, lækker. Åh, tak. Ja. Yeah. Du carry os, hva'? Nice. Kør du? Du tager den. Du tager den. Du tager den. Tag den. Ui. Det var lort. Eller, var det? Hvor var det? Det var det. Okay. Nu kunne den ikke. Ja, igen, også, sådan var det også i dropshopper. Jeg har fået det slant.
Nå, hede kører. Du er vild med min røv, mand. Ej, ja. Det er godt, jeg har en lækker røv, men okay. Senere, det er jo senere. Ja. Ej, den går ikke engang. Rip. Nej. Rip. Jeg ved, den er jeg. Jamen, så smitter han, der er så stor stille. Ej, jeg har ikke nok boost til dobbelt tab. Der er ingen boost. Åh, oh, okay, det er min. Flippes til siden i stedet for opad. Ej, jeg kunne ikke nå op til den der fucking der. Jeg boostede, så lykke at tørre mig. Rape, mand. Det lå også perfekt til en dobbelt tab. Kæft, jeg er dårlig, mand. Hov. Den forkerte vej, Kyber. Der er meningen. Åh, oh, okay. Ja. Kalkuleret, som man siger. Ja, jeg prøver at forvirre dem. Nice. Jeg har. Ikke, du står i vejen. Jeg prøver bare at komme op, sådan så han ikke nåede det. Ja. Oh shit. Åh, okay, det er den pester. Åh, okay. Åh, oh, det gik. Skal bare ned på jorden. Nej, det skal jeg ind i jorden nu. Ah, der er ikke regnet, den kom så langt ud. Åh! Kom nu, kom nu, kom yeah. Nu. Ja, 0 sekund, man. Jeg tror lige, nice, at jeg var i luften alligevel, så var det lige så prøve. Du har sikkert reddet den for mig, hvis du har ramt den bold der. Oh yeah, GG. G, motherfucking GGG. Man kan ikke skifte bil herinde. Nej, da. Skal tilbage. Altid når det går dårligt, så går man bare til, skal jeg gå tilbage til min fucking Octane der. Jeg ved hvad. Det er pisse til den der, når man trykker to gange, så hopper det forkert vej. Åh, ikke lige noget. Åh, fløj. Åh, smitteren. Oh baby. De fucked up. Det var meningen, det der ikke tak. Åh, men jeg troede ikke, den gik lige ned. Altså, det var ikke... Jeg skuffede over mig selv. Nej, det var kaldt for lidt, det der. Det er en fake, som jeg siger. Jeg skal det. Ah. Smash, man. Der fik du fart på, man. Og så kører. Den har du. God fake. Bring os lige om der. Ah, okay. Springer bare i luften. Dig eller hvad? One tisk. Oh. Endnu et fake. Hvad skal du det? Ah. Ej, jeg kan ikke engang ramme boost. Åh, helvede, mand. Jeg kan slet ikke styre en bil af. Den er også 4 hjul og noget, det er alt for meget. Det er dig, Kyo. Ah, okay. Måske lidt min forældre. Det var kærligt, hvad det var, ikke?
klart. Tak. Ramp den ikke. God fake. God fake. Åh! Oh. Så den samt den. Nice. Ja, smitteren. Det er godt lavet, smitteren. Thank you. Først så var jeg efter boosten, så tænkte jeg, hvad fanden han missede. Nej. Jeg skal bare demo nogen. Oh baby, a triple. A triple. Nej. Jeg kører. Så top in. Åh, det var fæsent. Kan det ikke endnu? Nej. Nej, ikke særlig meget boost. Nej. Fake igen. Wow. Lækker lidt. Sådan fake det var, man. Skulle det være, der smager. Det synes jeg var altid fake. Det synes jeg var lavet. Gå væk, smager, man. Okay, kommer der nogen? Eller kan jeg? Det er roligt. Og jeg lagde ikke rigtig ned. God fake. Se, hvor fake det er der. Åh, oh, godt pass, Q. Nej. Nå. Ej, han smadrer den bare helvedes til ham der. Åh, oh, det var den bounce, jeg troede. Åh, oh, fuck, jeg har sgu aldrig været op til den der. Det gør jeg da jo. Rip. Ej, min fejl. Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede, jeg kunne op til den. Det var det, hvis du kørte op på benen, har du fået den fra dig. Jeg ved bare ikke, hvad jeg laver. Jeg var der bare. Så smider han op. Og så Kyro, Kyro. Åh, oh, Kyro. Carry. Kyro, okay, det er bare det bedste. Prøv at se det shot der. Han skal lige have en, han skal være tæt på, så han kan nå den, nemlig sådan, så han skal føle, at han har en chance. Ødelægge hans moral. Kyro-taktikken. Den holder. Det var sat mål. Sådan. Det passede kun af jer, der scorer. Tuck us out here carrying. Nice shot. Kom så tuck, lave en ordentlig en. Nå, hoppede. Har du smidt den? Nope. Den har. Yes. Så ligger den ind over. Bang! Åh, oh, fuck. Jeg kunne ikke låne. Kommer igen over. GG. GG. Det er jo easy, når man har Kyro på holdet, ja. Og vi hopper lige samtidig i Kyro. Synkron, man. Nu har jeg to unlock sands. Og så smitter han. Ja, score på kickoff. Kan I bare se her? Ja. Tror på den. Yes, jeg tror altid. Vi spiller mod det samme igen. Det var lige før. Stop.
Og i den anden. Og så Q. Den har du sikkert. Nice. Ja, ja, ja. Så lige den der, der er lige der, der skal være der. Og smitter den. Fuck. Okay, min fejl. Der er to. Det er deres... Må jeg tåle dine boost, hva? Rip. Ej, nej, det gjorde han ikke, det der. Q tog den booster var, men jeg var boosteret i længe. Ja, sådan bliver jeg skudt af, ja. Det er jo ikke fair. Det er bare træls. Ja, der er lige først med den der, hva? Nu vil jeg have boost. Jeg har boost. Hvad er det? Så der er dribble. Ej, hvad laver jeg? Jeg vil flip, men det var alt for lang tid til, man kunne flip. Lang tid efter. Så jeg vidste ikke, hvorfor jeg tænkte, jeg ville skulle flip. Wow, det var ikke meningen. Okay. Jeg stopper mig med her. Nu laver Q, han laver 360 no-scope lige om lidt. Vil du også komme over med mig? Nej. Vi er nødt lige. Ja. Jeg havde lige et moment. Fuck, vi så. Send faten der. Kommer den ind over? Nej. Så smitter den. Smitter. Yes. Du tror lige, du er nødt, man. Fuck. Boost. Må jeg få boosten? Ja, 0. Fuck. Kom, så smitter ham. Ej, ja. Okay. Ej, smitter han. Ikke nogen, der rammer den. Fake. Ja, ja. Double fake. Yes. Oh. Pop up it, come to aha. Så en anden flop. Nej, jeg rammer ikke engang. Åh, smitter. Rip, man. Oh shit, han gør det nemmere. Åh, vape. Oh shit. Oh fuck. Oh fuck. Ah, de booster var så vildt. Åh, quick duck, no. Nå boost. Det gjorde også så godt lige nu. Nej, vi har ikke noget boost. Det er svært at få en clear. Du har den. Ja. Bang. Og fyret ned. Ja. Vi ser pris for samspillet alligevel mellem os. Det er noget der virker.
Jeg synes, det er en smuk aflevering. Bububa. Ja. Jamen, det er jo... Jamen, det er jo knaldet ind, jo. Det er jo klasse. Det godt, sådan. Godt set. Og Kyu med sin sædvanlige fake. Jeg ved ikke, om snakker kalde det fake mere. Jeg trillede bare lidt. Det var meningen. Wow. Hvis jeg bus? Nej. Swarm på den der. Ja. Han smitter den. Du scorer nu. Okay, jeg scorer. Ja. Ikke. Bra, så er du bare scorer på. Nu skal jeg trøste mod. Skal bare trøste. Hehehe. Ej, rip. Lige nu omvendt, ja. Du dobbelt mig ned. Skal jeg prøve at tage noget hips? Noget hvad? Noget hips. Siger du hoops eller hvad? Så kan man kun være 2v2 jo. Det er det, du prøver at sige. Det giver ikke noget mening. Noget hips? Hvor fanden er det, du siger, man? Snak dansk? Eller få det i mikrofonen, man? Man burde kunne spille hoops med 3. Kan man ikke. Man kan kun spille med 2. Yeah. Det giver ikke nogen mening. Man burde bare spille solo med 4. Det er bare noget, der sker. 5 mod 5 på hoopsbanen, ja. Det er noget, der virker. 10 mod 10, ikke? 10 mod 10. Ja, der er fodboldhold 11. 50 mod 50, ikke? Det er jo fodbold, ikke? Ja. Let's do this. Hvem kører? Yes, yes. Hvor er det fedt. Hvis vi spiller mod det samme igen. Fy, vi er deroppe med den. Vi har vundet en over dem, og vi har tabt en over dem. Så nu er det finalen. Så er det afgørende med noget, ikke? Finalen. Try hard. Nu try harder vi fuldstændig. Kom boys. Skal vi? Kom så. Jeg har ikke mit pandebånd på. Desværre. Åh, det skal man have på, eller hvad? Hvad skal jeg tage mit sved af nu? Åh, ja. Smidt om du skulle tryhard. Ja, men tryhard er for vildt. Ja, der var en der livet. Ah, misset. Der er en der prøver at slå mig ihjel nu hele tiden. Godt så Q. Jeg er bare ved ham, der bare springer folk i luften. Åh, oh, lort. Det var fucking, jeg er der fucking kørt efter mig. Ja. Godt så Q. Så er det din Q. Jeg målte det en god fag. Prøv at se en faker der. Prøv at se en faker, sejt. Hallo. Åh, vi kører så lige en anden. Jeg prøver at der er en der joinede. Prøv at se. Jeg stjælte bare målet. Prøv at sende stoppet med det her, hvor han er joinet. Ja. Kedelig måde at joine på. Nej, der er han lige på os. Så var han tiltet. Ah, fuck. Hvad laver du ikke hjemme med målet? Rolig nu, man. Kæmper jeg. Du må trille med 5 km i timen eller andet. Gider sgu ikke bruge en boost på det. Du mangler 2-0. Wow. Hvorfor tørner de altså lige på det hele tiden? Hvor er det der? Whoop! Prøv at se chatten oppe i venstre hjørne, bare... Joint left. Åh, jeg må lige... Det er fordi, de ser, du er med, så tør de ikke spille, du jo. Sådan fikset. En anden har den. Eller... Der var en, der havde den, ikke også? Jeg er ikke rigtig det, de weirde, jeg havde tænkt mig at lave, men Du ramte den da. Hvad så? Kyu har. Så er man helt rolig, når man ser Kyu gå efter den. Kom flyvende der. Jups. Så ved man, så vinder vi. Og så Kyu. Åh, Kyu, kom! Jeg tager først. Går den ind? Åh, sindssygt! Jeg tror, jeg stjælte målet, men Ej, det gjorde det. Ej, jeg er ikke sikker på den, okay. Så er det lige gjort stil, eller hvad? Jeg tror, han har sikkert reddet den. Jeg tror faktisk, han har reddet den. Ja. Så, nice shot. Yeah. Great pass. Det er pænt. Nej.
Prøv at smitte andre af bolden. Ja, den skulle ikke særlig godt. Nej. Men hvad gør du nu? Okay, nu rammer jeg en godt hver gang. Kyver har sagt det, så sker det. Rammer den her hver gang og fælger den. Ceiling shot, ceiling shot. No. Jeg ved ikke, hvorfor prøver du at gå ceiling shot med 0 boost. Men... Okay, Kyver han kommer... Der, jeg skulle aldrig have taget den her, kan han lige have hjørnet? Prøver han ikke. Nå, no, okay, det gjorde han. Jeg har 10 boost. Jeg kunne lige nå at få en ekstra hit. Nå, det er en god aldering. Thank you. Rammer den forkerte bold. Okay, han kører den selv ud til siden, du har skudt pænt af. Og så 2, så er den. Og så Q. God fake. Det er ret smart god fake. Så har han lige fundet til dig. Præcis. Fuck. Hvad fik jeg også? Åh, rip. Oh. Tænk mig på at ramme siden af bilen, men... Så rammer, skal man også lige ramme bolden. Og så kører vi. Jeg kører bare væk. Gider ikke den bold der? Ej, fuck den bold. Fuck det lort. Det er sendt for bolden. Det rammer den hele tiden, og sådan var den. Bolde har også, hvad er det? Det er nye, nyt køn, det er bold. Jeg identificerer mig selv som bold. De skal også have rettigheder. Ja. De skal have det godt. Samme rettigheder som alle andre. Ja, bolde har luft i sig, ligesom os. Ja, det er det. Bolde må også køre biler. Fyldt med ild. Ja, ja. Den har kyve. Ikke. Okay. Eller jeg rammer ham. Så rammer han. Okay, du tager. Min bold nu. Boing. Sæt den der fake, eller ringer tæt på den. Kom lidt. Jeg hurtig ind over. Og så kører, så kører du op, score. Ja. Hvis den kunne være deroppe igen, ikke? Kyv. Det lækker kyv. Der kommer tilbage. Eller, nej. Prøv at ramme ham. Shit. Boom. Kom så kyv. Kontra. Kyver. Kyver. Jeg kaldte dig kyver. Kira. Det skulle da Kira Eggers, skal I huske hende? Ej, jeg er nok for gammel til hende. Ikke for gammel til hende, men nej. Jeg ved, det er forkert. Til I kan huske. Kira Eggers, hvad det, hun hed? Sådan en stripper. Hun må kende en gang om noget. Dengang jeg var ung teenager. I 40'erne. Hvad sats på den anden hånd, man? Hvad sker der? Ej, de snyder, man. Hvad sker der, man? Det skal jo være fair, når vi har Kyve på holdet. Han dækker dig, dækker, ja, gælder som 4, du er det, jeg prøver at sige. Ja. Nu vil jeg sige dæller. Gælder. Jeg kan ikke noget at sige gælder, man. What the fuck? En fisker gælder. Fishy, fishy. Fuck, man. Ej, jeg skal sådan set pisse. Åh, oh, nej. Ej, den er holde, pisse, jeg må holde mig. Ja. Oh, shit. Bare hold på den. Der kan du aldrig røre. Nå, hold på den sådan for at lukke. Okay, hvem kører? Ja. Det gør du. Jeg er enig, ja. Lad mig med sådan en boost der. Tak skal du have. Det var da sødt op. Jeg gør sådan en boost. Det var da dejligt. Nu fik jeg det andet hold. De har lært at kyve. Ingen faker som kyve. Jeg er close på Fiverr.com. Hvad for noget? Fiverr? Nej, jeg kender ikke den hjemmeside Fiverr.com. Nope. Den hjemmeside, hvor man kan købe ting fra andre mennesker. Mm. Sådan services og sådan noget der. Så er der mange, der lægger sig op, sådan så de coacher folk i spillet. Coacher? Mm. Okay. Træner dem og sådan. Så skal du coach folk i fake i Rocket League? Træf ham, ind af. Så trækker jeg. Oh yes. Ej, jeg må løbe. Shit. Så kan jeg da. Skal det snakker vi ikke om igen.
Jeg så ikke noget. Nej. Bare have med voice chatten. Oh. What the fuck? Sleep. Tænd til den, mand. Gør tilbage til Tibet med dig, mand. Det var calculated, må man sige. Ja, det er også Tintin jo, altså. Tintin klarer alt. Long shot. Prøv at se der. Godt luck. Det er bare at sige, det er den bedste aflevering, jeg nogensinde har fået. Fattede du lige, eller hvad? Nej, jeg er så bange for. November, altså. Du slutter på den 29. dag. Nej, jeg tager i bolden. Det kan jeg se. Det var lidt sent at sige det. Det var sjovt at have to eller i bolden. Hvor hævde Kyo. Nu scorer der Kyo. Oh, god pass, jeg var ikke klar på den. Sorry. Det er min fejl. Du har været modig som top der, men nej. Top med nej. Men nej. Men nej. Det skete ikke. Tak. Tak for det. Jeg synes, vi skal sætte pris på den fake, du lige lavede. Ja. Hvem kører? Fakey dakey. Åh, han lærer dig Cube Master. Så fik den. Åh. Rip. Åh, jeg kan have ceiling der, men det gik galt. Åh, jeg slidte lidt morgen af den der. Åh. Jeg passer lige til dem, så kommer Cube. Åh, ja. Ej, jeg har sin redning. Godt reddet, Cube. Wow. Uff. Kom igen. Bare spil ind, at jeg lige har været der. Får du den smitteren? Jeg kører så. Jo. Nu scorer jeg. Sådan, ja. Og så lige, skulle de bare lade med at tage den. De fik ikke lige fat i taktikken, det andet hold med, at jeg skulle score. Hvad hedder han nu? Nogle tumper. Og så Kyo til Tok. Du løber bolden ligge. Kørte du bare væk fra den. Hvad spiller? Ja, det er sgu ikke altid, man gider jage den bold der. Ja, men det kan ikke bruge sådan noget der. Kom så. En pass. Kom så, Kyo. Ej. Satans. Og så får han der stratter, så slår mig lidt igen. Bang. Rip. Den demo var ikke meget værd. Nej, men jeg har et langt galt i halsen, mand. Det må være fra i går, Kyo. Du stank den for langt ned, tror jeg. Bare. Rip min hals. Du skal have en penis rib reduction eller andet. Kom nu op. Jeg fattede ikke, hvad der skete lige der. Jeg forventer, du scorer nu. Nå. Nej, det gør mig hele tiden med Kyo. Jeg forventer, at du scorer nu. Kom så. Jeg forventer, du scorer med dig. Ja, jeg scorer. Okay, scorer. Ja, et mål. Kom så. Et mål. Nu tager vi dem. Der er godt toppen, altså. Det er fucking godt. Tak. Wow. He did it. Okay, ja. Wow. Rips, tager de min boost. Røvler. Oh. Kyo. Og kender mig så bagud. Jeg var ikke lige, jeg var ikke lige med på den der, Kyo. Du har calculated, jo. Der var tilbage, så kunne du fyre den. Godt ting. Sådan der. Så er den lige skudt væk fra alle jer. Ja. Jeg kan ikke nå at røre igen. Not enough boost. Kan vi dribble den? Hop. Damn. Dead board. Så smitter han, så skruer du. Jeg kan ikke. Jeg tager okay, hvor mange gange kan jeg dø? 500 gange. Jeg har prøvet. Fair nok. Kyo er demo master. Demo. Safe by the keeper.
Ej, jeg har ikke nok boost. Oh. Jeg tror på den her. Jeg tror, vi kan nå den. Nu når vi. Nu tager vi den. Kom så, Kyo. Jeg tror bare, vi kan nå den. Jeg tror bare, vi kan... Årh. Oh. Årh. Oh. Det smitter han sgu nok. Ej, lort. Reb. Øj, jeg går altså ud og pisse. Jeg vil pisse i bukserne. Så fair. Ja, det er meget godt, at du fortæller os det. Ja, ja. 2 sekunder. Be right back. Ja. Ja. Jeg føler bare på nye ting i hver runde, får man bare en ny top eller et eller andet. Det er alt noget. Wow. Prøv en octane. Ej, en dumnes. Føler jeg. Lad os prøve en octane. Nå, no, så du har ikke galt for your friends, hva? Mig eller hvad? Ja. Er det? Ja. Hvad står der? Skal vi se. Så du spiller 5,5 timer. Det har du også. Shit. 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 Så vil du se om ham der smitter, når han har det. Så synes vi, vi kan spille det. Åh oh, nej. Og små smitteren, han ligger lige der, nede der. Ah, men han har ikke skidt, så hvad er det? I'm back. Hello, smitteren. Hvorfor har du ikke golf with your friends? Hvorfor? Nå, golf with your friends? Det ved jeg ikke. Er det sjovt? Ja. Det er meget sjovt. Så kan jeg vel købe det? Det er sjovt, at han vinder. Hvad er vinder? Kan du ikke lige... Det ved jeg ikke, betegnes noget. Det er sådan nogen som os. Sådan nogen som jer? Ja. Yeah. Yeah. Yeah, vi er vinder. Yeah. Yeah. Det er fedt. Det koster 5 euro, men jeg har fundet en side, hvor du får det for 30 kroner eller sådan noget. 7,49. Det er næsten det samme, jo. Ja. Så der koster... Er det, vi skal spille der, eller? Ja, det skal vi spille lige nu. Jamen, har du det også, Tok? Ja, jeg har det. Har du har det? Ja, okay. Ja, så kan jeg da købe det, mand. Så jeg tænkte også lige på, at vi skulle tage et spil, hvis I var frisk på det, Rumble. Shit. Jo, men så ville det være en god idé, hvis du købte spillet, og så downloadede det, så bagefter, hvis vi spiller Rumble, så vil vi spille det. Ah, okay. Okay, så gør vi det sådan.
Skal de? Er det en fantastisk god idé? Siger bare, det er en højere tænkegang, du har. Det er fucking genialt, det der, man. Big fucking brain of this. Hvor hedder man? Okay. Hvad var det, det hed? Golf with your friends? Golfish. Men jeg sender dig et link, hvad for? Kommer lige med at sige noget. Jeg elsker det der med Steam, at man bare sender det. Men jeg købte her med for 2 euro, og 3 det er. Ja, jeg virkelig elsker med Steam, at man, hvis man bare sender et link fra inden for selve Steam, så er det virkelig nemt for andre at gå ind og se på det. Der er noget Worms. Har du prøvet Worms før? Ja, jeg spillede jeg de allerførste, da de kom ud af, jeg var helt lille barn, mand. Der er en Worms update i spillet, står der. Der kom ud 28. oktober. Sygt. Jeg kan der lige kan spille i går, så jeg ved sgu ikke, hvad der er i spillet. Lad os okay. Lige se, hvad der er Worms der. Det er tilbage. $3, det kan jeg nok lige klare at købe. Er du nu sikker? Ja, det går ikke. Du kan også købe den der OST, den der soundtrack til den der. Det er også virkelig godt at have det. Okay. Det er bare lige $1, eller en euro. Jeg forstår ikke, hvorfor skal man have købe soundtrack? Altså, det er så mærkeligt. Altså, har I nogensinde brugt nogle af de soundtracks, der følger med spillet med? Nogle af de ting, der følger med? Nej. Jeg kan ikke huske, om jeg nogensinde har startet en af de der soundtracks, der følger med nogle spil. Altså. Det kan være, hvis der nu er lige en god sang, man godt kan lide jo. Ja, men så ligger det nok på YouTube. På YouTube? Yes, på YouTube. Har YouTube Vans, det er fucking lækker, til, når man bruger telefonen. Det er det samme som at have YouTube Premium, bare uden at have det, altså til din telefon. Undgå reklamer, du kan spille, men skærmen slukket og sådan noget, så du ikke suger din strøm. Så ligesom at have fucking Premium. Bare uden at have det. Jeg bruger næsten aldrig med telefonen, så. Okay. Jeg har bare adblock og alt muligt på mine ting her. Jeg prøver den der Microsoft Edge browser, sådan at den nye browser, der kommer, der er lavet på Chrome. Ja. Det er meget god. Men jeg skal lige finde mit dankort, men what the fuck, den plejer altså at huske det, 2 sekunder. Hvorfor bruger du bare PayPal og connect den til den? Er det rigtigt, tak? Jeg har ikke engang PayPal. Det er så meget nemmere bare links til din kort til PayPal. Jeg har ikke engang givet til min nemme idé op. Hvad gør du så? MobilePay, Conchander. Skal man ikke på nemme idé for at lære MobilePay? Nej. Ja, det var man skulle det på et tidspunkt. Nå. Hallo. Og kæft, den vil kun lave mit gamle kort, men det er udløbet. Jeg ved ikke, hvad der sker i for Chrome endnu. Så skal man bare skifte. Jamen, jeg har begge to husket på, men der er ikke. Hvad? Hvordan fanden sletter jeg det gamle? Nå, det er fjern. Det gamle, det Nå, er det fjern? Jeg er sikker på, det ikke er tilføj. Nej, jeg tror det. Og det var fordi, man skulle trykke videre, og man kunne ikke gøre det på den første. Ah, der er det her. Oh my god, så skal jeg åbenbart fordi at starte forfra, fordi at den vil kun skrive min gamle kode af den gamle. Af den grund for helvede, man. Golf with your friends. Golf with your friends. City key. Bye. Hvornår kommer golf with your enemies? Hvad? Altså, du starter som friends, og så bliver man enemies. Det er det, jeg ser, der kommer her med friends. Kommer der. Golf with your enemies. Okay. Så vi hører bare ikke på Tuck. Han er ekspert i det at spille her. Han har spillet 5 timer. Nej. Jeg blev udsat. Jeg har spillet 30 minutter. Hvorfor skal det være det fucking... Nej, jeg har en rigtig god præsentation, der er 52% af spillere her. Nej. Nej. Nej, den er så rare. Jeg føler mig sej nu. Hvorfor har 100% er der... Okay, det er mærkeligt. Der er... Nå. Max shots reached.
Den er meget dårlig her med short reach, tror jeg. Ingen gang skulle bekræft. Nu er det, nu tror jeg det sker. Nå. Hold da kæft, mand. Nu husker den mit dankort fra mig. Så du glemte, du havde spillet, så prøv lige at se, om du havde det installeret. Ja. Big brand on this big here. Så går vi Steam. Der. Games. Aktiveret produkt. Ja. Prøv at tjekke, om du har det installeret, så du glemte. Okay, det er faktisk meget. Det er meget klogt tænkt. Nej, big brain on this motherfucking big head. For jeg ved, at jeg ikke har installeret. Ja, men jeg havde ikke installeret. Sidst spillet den 21. juni. Au. Det er noget tid siden. Bare lidt. Så vinder stadig. Se det bare. Lad mig se, hvad for nogle spil har det Team 17 er lavet? Okay, de har faktisk lavet nogle meget fede spil. De har lavet en masse spil, faktisk. Sådan der. Installere. Næst. Nu installerer den kraftede. Det er løst, tror jeg. Og de har også lavet Escapist. Har I prøvet det der Escapist? No. Det er sådan noget, hvor man skal flytte fra tjenesten. Og det er smitter, det er det samme, der har lavet Worms. Den, der har lavet Red Job with Your Friends. Ja, det ved jeg godt. I know. Er det ikke Team 8, eller hvad fanden er det? De hedder ikke sådan noget lige. Team 17. 17? Du var et eller andet med Team. Så meget fik det. Nu har han sådan set hentet det installeret, tror jeg. Er der et marked for Golf with Your Friend? What the fuck? Skal vi tage et spil det der først, eller skal vi direkte over til det golf? Hvad siger I? Hvad siger du, Top? Jeg er gæsten. Det er jeg, der bestemmer. Hvad siger du, Kyo? Du er konge. Jeg tror, vi taber, hvis vi spiller Rocket League. Nå, det tror du. Du taber dig også i det der Golf with Your Friends, så det er jo lige fedt. Skal vi have en rumble, eller hvad? Lige prøve det. Ja, det... Ja, jeg får en rumble. Hvor fanden er min controller? Jeg kan ikke huske, hvor min controller er der. Jeg har sådan en dårlig hjerne nu. Kender ikke det? Så klæder man bare lige, når jeg har lavet 5 sekunder før tid. Ej, du når det. Du når det. Jeg tror på dig. Ja, det er. Har du stukket op i røven igen, eller hvad? Jeg siger bare, vi spiller mod Sugar Daddy. Vi spiller mod Cloud 9. Fuck. Hvem er Sugar Daddy? Sounds legit. True that. Okay, jeg har en vores taktik er... Jeg tror, vi skal score, før vi kan bruge vores items. God taktik. Så vinder vi. Yes, yes, yes. Åh, Kyo. Åh, yes, Kyo. Det er jo næsten noget, du ved, jeg ser dig. Sindssygt. Jeg prøver at sige, at vi tabte. Så vinder vi. Dej. Orale. Og spam. Tak for det. Det var dejligt. Slut min pæk. Ja, hvornår? Og fornæt. Okay, jeg glemte bare så hul, den eller den var. 100. Det kunne være rimelig grineren, hvis i det her rumble, at de sat portaler ind i spillet. Hvis man kører ind i dem, så kommer vi den anden ende af banen. Det var meget sjovt. Det må du lave selv. Der er nogen, der laver alle mulige mods, baner og sådan noget. Det laver du, Kyo. Det kunne være meget sjovt. Eller gør sådan, så inde i de der rumbles der, så teleporterer den alle sammen til random steder. Okay, jeg har en sushi på det her. Så hvis du lige kan få den her. Det er på den her. Jeg kører den ned til dig. Okay. Så. Den kommer hurtigt. Ej. Hold op. Går den tilbage, der er sejt mål. Okay, jeg har sugekop nu. Jeg vil fange den.
Nej, det kommer lige med mig. Åh, oh, det er kaos, den her game mode. Den her game mode burde blive kaldt kaos, man. I stedet for den anden. Åh, oh, det var slet. Oh. Det var slet. Åh. Oh. Bare, hvad lavede du der? Altså, ja, han skød den over mål, og så rev jeg den ned i mål. Åh. Oh. Det er faktisk ret godt. Hvis, prøv at se, hvis det havde været teamwork, det der, hvis du havde på den anden hold, så havde det været rimelig set. Det var lidt smukt. Ej, det var det faktisk. Det var faktisk ret godt lov. Så er jeg tænk med. Tænk bare, når jeg skulle have sådan et langt mål, så... Det var fucking grineren, den der. De blev bange for dig, Kyo. Skåret 3 mål. Jeg har skåret 2 mål. 3 mål har jeg skåret. Hvordan har du skåret 3 mål? Nå! No. Small brain and a big brain on a big head. Spikes. Så skal du freestyles. Jeg har en sushi, hvis du har fået nøjeren. Nope, okay, no. Enough. Jeg er glad til. Rip. Det var meget godt, hvis du havde fået den der spice hen, og så lavede lidt tage sushi op. Wow. Hvad tog han i stedet for? Stående. Ja. Suge min kop. Min store fede kop. Big daddy. Big daddy Jesus. Wow. Så er quick. Kan vi lige re-rigge den? Nej. Det var nok det værste forsøg nogensinde. Det var bare lige for landet på den der. Så. Replay. Prøv at se. Skal bare mig væk. Godt lavet, Kyo. Nice. Hvad er det med dig? Skal du tage et mål? Åh, shut the fuck up. Går jeg op og skruer nu? Okay. Behøves ikke. Duk, duk. Skal du ikke være køen i en tak-tak? En køen i tak-tak. Kan du tage tak-tak? Den kører ikke, eller hvad? Nej. Er du okay? Nej, ja. Så er det lagt op. Nej, okay, jeg fik bare en sko i hovedet. Okay, jeg har en fryst ting her. Jeg har spikes. Så hvis jeg lige griber den der... Nej, okay. Kører jeg så ikke. Jeg er fucked up, ja. Det går ikke. Jo, den går. Oh. Nej! Q, sjæl! Kan jeg se? Hvordan ramte du den? Lige sidst. Jeg lavede lige at fryse den lige inden. Nå, hvor du... What? Hvordan? Det er bare en sindssygt. Det er rimelig godt time, faktisk. Det er det bedste stil, jeg nogensinde har set, faktisk. Ja. Uden pisse. Hell, what the fuck, you. Den kunne så nemt have gået galt, den der, ikke? Men du har... Hvad smitter den? Åh, nej. Nu skruer jeg, hva? Nej! Åh, oh, for helvede, Q. Yes. Fuck dig, man. Det var sgu. Hvor sind der? Sikret. Secured. Du brød også noget vodt op. Hvad tager du om? Shit. Hvad smitter han? Sleep. For helvede smitter han. For helvede, man. 2 sekunder, jeg tager det andet. Jeg kan næsten ikke høre, hvad jeg siger med det her. Lort her. Oh my god. Da. Smitter han, skal du tilbage smitter? Okay, så er der. Næsten. What? Den min medspillede, der er en, der skrev til mig. Det er et bedre mål til dem. Det er måske lidt min fejl. Nej, min spil, min medier, når nogen skriver til mig på Steam, mand. Jeg missede bare bolden. Har I prøvet det før? Har I prøvet det før, at den fucker skal køre på den? At spillet minimerer, der er nogen, der skriver ting på Steam? Det er fucking nice. Jeg har prøvet det ved et Windows, de åbnede op nede i bunden. Det var ikke så godt. Men det er det fucking Steam selv, den er.
Åh, smitter en score! Hvad fanden det? Prøv at se, jeg fik den skubbet den faktisk, i stedet for at ramme den. Det var på tide. Ah, hej. Han skubbede den også ind. Jeg tror, han kørte den ind i dig. Kørte den ind. Det var det bedst muligt i dag. Det smitter den der. Det smitter den. Så lige indover. Der. Men er du ikke klar? Nej. Frys. Oh, yes. Nå. Der skal du have frosset. Oh wow. Det bliver sure, da det hjælper. Wow. Det er sgu så godt. Vi er et mål foran. Det er bedre end at være et bagud. Ja. Men der er et minut tilbage. Ja, ja, vi vinder lige. Du kører. Ja. Ja. Let's do this. Oh fuck. Boys. Det er lidt akavet. Ja, men altså, nu står den lige, altså. Vi skal bare gøre lidt spænding her. Er det? Du driftede bare ind i bolden. For helvede. Det er fucking irriterende, den der, den der drift button, den er over på X. Så det er fucking svært for mig derovre. Sliding in them DMs. Nej, jeg prøver at slide den ind i deres DMs, ikke? Oh, hvad kan man få? Hvad kan man få? Man kan få en lille dø med dig. No. Ui. Jeg skal ikke lige ham der, han er der. Bare roligt, den lang. Bare roligt. Jeg kunne ikke lige han komme med det der tror noget eller hvad det er bag mig. Shit. 50 sekunder, masser. Han dybder. Skal vi ikke lige lade dem få et mål mere? Bare lige få lidt mere spænding. Det er kul. Saved by the keeper. Okay. Nej! Ej, okay. Okay, det var ikke min skyld. Den blev bare snuppet lige pludselig væk fra os der. Det stoppede bare sådan helt op. Han fik den. Åh. Jeg sagde, de skulle bare lige have et mere mål. Okay. Bare lidt mere spænding. Bare lige lidt mere spænding. Kom så, nu tager vi. Kan jeg bare midten her? Nu tager jeg bolden. Nu tager jeg lige at fryse. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tager bare og... BAM! Nej. Nej, det gør jeg ikke. Så er der mål. Oh, nej, det gør jeg heller ikke. Så er der mål. Jeg vil snikke ham indover. Jeg har en blodsbold der. Det var lidt for hårdt den der. Og lige... Det var lidt for hårdt, jeg smitter den altid. Okay, tak for det. Vi har masser af tid. Vi kan godt nå det. 4 sekunder. Masser af tid. Kom så. Nu skal vi vandre der. Okay. Bare følg med op i midten en af jer. Du. Det kan købe. Det var alle sammen. Jeg snakker for den til at lægge død. Nej, det skulle jeg ikke. Okay, kom den. Ja. Okay. Ja. Ja. Nå! Nå, boys. Skal vi... Hvordan spiller man det? Er det med mus og tastatur, eller hvad bruger man? Ja. Du kan også bruge controller, tænker jeg, men det er nok nemmere med mus og tastatur. Eller man bruger musen, men altså... Det er jo bare sådan, som det er, jo. Hvad finder de to, skal man starte? Der er sådan... Bare starte den normale. Det gør jeg. Okay. Den der, hvor der ikke er direct 8 eller 9 eller sådan noget. Der skal nok lave en bane, ikke? Vi kan også spille custom maps, hvis det er. Skal vi starte med de normale, så smitter han ikke ind i det? Jeg er veteran efter 30 minutter, ikke? Jeg er veteran. Sick. Jeg har faktisk bare lidt tabt, så... Damn. Hvordan ser man, hvordan man styrer noget? Det skal jeg nok fortælle dig. Der er tre personskis. Skal vi ikke try her? Oh, what the fuck, det bevæger sig rundt om hver med musen. The fuck. TikTok.
Åh, det, hvad var det der? Der er kræktøren der. Alright. Hvad fanden skruer ned for lyden i spillet? Options. Audio. Hvad? Nej. Jeg bliver forvirret. Der er ikke nogen, der lige ved, lille ven. Lille ven, mand. Lad os have wins, babble, ikke? Så vi har custom. Max shots per round. Hvor mange skud skal vi have lov til at bruge? Ja, det er lige for alle de skud, vi kan. Vi skal jo alle sammen få lov til at spille hullet færdigt. Vi tager bare 50 skud, ikke? Det er jo fint nok. Er jeg med i partiet eller noget? 50 skud. Ja. Tror jeg. Eller nej. Der er en vejr, der igen lige om lidt. Eller kan du ikke invite ham, måske? Hva? Kan du ikke invite ham? Okay, jo. Sådan der. Åh, der er det her. Hvad fanden, du har en anden farve bold? Hvor vil jeg med det hen? Er vi klar? Hvad skal jeg... Hvad trykker jeg på for at gøre noget? Vi skal faktisk starte her. Nu starter den. Jeg har bare lavet lidt om på normale settings, bare sådan, så det er sådan... Det der nyt map, er det ikke? Det der Worms map. Hvad gør jeg? Prøv at musse-knappen, og så kigger du op og ned. Nu tror jeg, det er en gang, men der skete ikke noget. Du kigger op sådan, eller prøv musen. Venstre klik. Velkommen. Op, du er lidt for lang. Ej. Kan vi ramme hinanden her? Det tror jeg ikke. Det er slået fra lige for nu. Ej, det er sabotage. Det kan vi tage på bagefter. Han smitter. Hvor skal vi hen? Vi skal dernede. Åh fuck, der er en bombe. Nej, der er en bombe igen. Jeg er lidt bange for den der ting. Skal vi? Ja, det er flere. Kan man dø af den, eller hvad? Det ved jeg ikke, jeg har ikke prøvet det. Okay. Øj! To igen, mand. Prøv at prøve den, smitteren. Se om du dør af den. Prøv bare at køre den. Næh. Prøv at stille roligt af det. Næh. Det kan også bare være, at man bare flyver og smitter den. Så er det skud der. Oh. To også, mand. 2-2-5, vi siger det bare. Sig det bare. Power up. Skal man ramme i kisterne? Hvor skal man hen? Jeg ved jeg ikke. Jeg røg hen over banen. Det var ikke så godt. Nå, der er en derovre. Lige frem. Hvad gør de der raket noget der? Hvad er det? Det kan jeg jo ikke nå over. Du skal bare have nok fart på at ramme ind af det der booster der. Nå, det er en jetpack. Ja. Nå. Wow, jeg flyver op i luften. Kom nu. Wow. Og så skal I vinde på, at at man er landet helt på jorden. Men jeg er ikke lined up med den der ting. Jo. Sådan der. Det er meget grinerende end det her med power-ups. Hvad? Misten? Skal I bare vente? Nej. Hop. Rip. Fake. Fuck. Boop. Fake this dick. Whoa. hvor skal vi ind? Derovre. Gør bare sådan her. Pang! Og, jeg er ude af banen. Kom nu, fald ned. Ja, tak. Par. Oh. Hvordan var det to skud, når jeg brugte tre skud? Jeg brugte to. Jeg brugte 3, men den sagde, jeg brugte 2. Hvad sagde den? Fik den. Det ved jeg ikke. Jeg kan den er på 3.
Der fik bare et par. Og det tror jeg. Men det er fordi, at der var spillets hul var tre skud. Så parrede du det. Hvor fanden skal den der? Åh, oh, skal den sådan henover? Hold op. Det var lidt. Der er fucking lang på den her. Yes, yes, yes. Wow. Der er sådan noget vind. Hvad så? Okay. What the fuck? Åh, oh, oh, okay, jeg bliver nødt til at sende, jeg kan ikke gøre det. Kan smitter den. Jeg bliver nødt til at sende, jeg kan det her. Ja, jeg kan. Du kan bare flyve derover. Flyve? Nej, men når du bare bruger så mange skud på den der. Loop. Okay. Tag power up. Se. Hvad det her det er. Okay, det er en lang en. Hvor skal vi hen? Vi skal til den her. Wow. Åh, oh, fuck, den er peste der. Hvad fanden, jeg var på banen. What the fuck? What? Jeg var også på banen. Oh nej. Mit er stoppet altså forfra, selvom jeg var på banen. Det gav ikke nogen mening. Det er, hvis du rammer ved siden af. Ej, jeg ringer. Men du kan bare gå nedenunder, jo. Oh my god, jeg fik mig på den her. Kom nu op. Årh, jeg er på 10 allerede. Åh oh, nej, for helvede, jeg ramte. Jeg ville begynde at skyde, men den lå bare ikke helt stille. Åh, oh, det er deroppe, det er. Lort. Hey, jeg kom til at flyve igen, mand. Hvornår ved man, hvordan man kan skyde til den? Jeg kommer ikke til at bruge min jetpack. Jeg skal bare vente til den helt er stoppet. Og oh, shit. 16. Hvor kan man se? Nå, en tab. Art time. 52. Hvor var du 52? Okay, hvor? Hvorfor er den? Hvad er det der? Hvor? Nå, det er deroppe. Hvad gør de her tønder? Prøv at køre ind i den. De ser ikke særlig venlige ud. Lord. Ah, piss. Kan man putte den? Nej. Han står. Gulasso. Hvor skal vi? Oh, det gør der bare lidt under øjnene. Pas på, ja, der falder bomber ned fra luften. Shit. Hvad sker, når man bliver ramt? Har I blevet ramt? Ja, jeg mistede et slag. Nej, jeg var i gang med at skyde, nemlig. Jeg blev bare bremset. Ah, det går ind i øjnene, det der lys. Nej, en bombe fik noget af banen, jeg var egentlig mål. Den der bombe fik næsten lidt flot. Men nu er røget tilbage. Flot. Og så stoppede den også bumpen. Oh my god. Okay, du er heller ikke heldig. Det var lige bare. Jeg kan så ikke lide at fly. For helvede, for meget fart på. Jesus Christ, man. Wow. Hvor skal vi hen der? Op i toppen. Der er en holy grenade. Halleluja. Den fucking skyder mig væk. Hey, Quick Time.
Kan vi nå hele vejen derop? Ja, det kan vi. Skyder mig fucking ned igen. Lord. Åh, jeg glemte. Nej. Please, skud mig væk, granat. Please bare fyr mig helvede. Hvad er nu det her spil hedder? Hvad er det spil? Det er spil, du spiller? Ja, hvad spiller det hedder det nu? Death with your friends. Jeg kan ikke vælge det som spil. På... Åh, det kan jeg det. På Twitch. Simpelthen bare for godt til Twitch. Ja. Hvor fandt jeg det? I det er det en tag platformen, der er en tag længere op. Hvor giver spillet igen. Det er pisse til, når den der granaten springer. Du kan ikke nå derop. Det kan man ikke. Ja, sådan der. Og nu bliver fart, nu bliver fart. Ej, den blev for blød. Flot. du kommer til at flyve lige om lidt. Hvis du ligger ind i den der... jeg skyder for blødt igen. Jeg tror, du går i helvede til nu. Kom nu. Yes. Out of time. Rip. Ja, tiden gik for jer. 52. Så hvis jeg nu bare kan klare banen, så tror jeg, jeg vinder. Hvad gør de kasser der? Det er bare væk. I kan flyve op i vinden, tror jeg, så kan I bare blive transporteret derover. Ja, yeah, look, ja. Yeah. What the fuck? Jeg er derovre nu. Jeg gav den for meget, kan jeg lade på. Damn. What? Oh, shit. Kom nu, bare lige. What up? Party. Og triller ned? Nej. Grib. Bam. Ja, yeah, smidt on. Yeah! Kan I se den nogen steder? Hvor flad er? Ja, det er helt nede igen. Okay, jeg fandt det så ud af. Så er vi der, du. Wow! Ikke ramt de der tynde springer i luften. Smitter for helvede, mand. Du trigger den der, så ramte den. I der for mand. Oh, no. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Er jeg på vejen rigtig vejen i? Måske. Oh no. Og det var jeg åbenbart. Det her der. Jeg flyver bare alle nu. Kan vi gøre det? Bang. Wow. Og skulle den lige ramme i hullet? Det har set godt ud. Skulle den ellers ned til dig her. Og sådan der. Kan vi putte den? Oj. Var det smukt. Nå ja. Hvad skal vi nu? Vi skal... Der er en får, der løber den her. Så skal vi den her. Jeg er lidt bange på det der får. Low key. Ja, jeg tror vi skal den her sådan der. Jeg tror, vi skal ned sammen med manden med den her ting. Prøv at skrive ind i hullet. Op, okay, han har en RPG. Luksus. Jeg skal det der, man kan snyde og bare flyve over til et andet sted. Det der får, det springer i luften. Bare lige hvis I ikke vidste det, så kan jeg få åbenbart det nu. Det er en ny opdatering til virkeligheden. Ikke kom for tæt på for. Lord. Eller tænk, hvis virkeligheden havde opdateringer. Og så lige pludselig står man bare stille, når man laver det. Graphics, guys. Lord. Okay, bare fyr dig ud af. Det
Det er derfor, det heller ikke venligt. Det gør også alt for hurtigt, man. Hvad sker der? Det er en lortestor, du er her, hva? Smitter. Er det ikke skidt? Så. Åh, ja, det var... Lortefor. Lort. Jeg tror, jeg skal ramme bjælken der til højre, skal du ryge ind til den. Hvor fuck er henne? Nej, det er jeg. Yeah, yeah. Smitter en tjern, hva? Eller noget. Åh, den Hvad tager man? Jeg tager også den vej. Den er dårlig. Det var dårlig. Hvor skal vi hen egentlig? Jeg har taget nogen af de der veje der. Wow, man bouncer virkelig meget. Please. Hold derovre. Lord. Ah, pæk, man. Bare bliver. Det sværeste er bare at lande på en af platformene. Sådan der, så lander man lidt derinde på den her, ikke? Så. Yes. Ah, pæk mig i øret, så jeg er blandt. Ah, my god. Lort. Der. Oh, fuck. Kan vi også komme derop? Er det et flyvende forår igen, eller hvad er det? Det. Det er flyvende forår. Ja, det er flyvende forår. Shit. Det er godt, det der får der. Det flyver mig lige ned. Usch. Ja, hvor er lysigter? Usch, du har alt for meget fart på det. Hvor er du prøvet at skyde hen? Over på den der ting der, var. Det var ikke der hul, var. Nå. Du kan være altid det hul, var. Det er du fejret. Wow. Oh shit. Bang. Ui. Er det ikke bare sådan lidt meningsløst det der? Hallo? Kan vi bare... Kan vi... Hvad? Mine røg baglæns den ramme? What the fuck? Hey. Gud, vi er samme sted. Lær dig at spille rigt. Ja, okay. Ui! Hvorfor er der så mange for at navigere her, mand? Jeg ramte ikke op. Ked af det. Der er mål her nu. Den er svær. Nej. Please. Så ligger min bag det der rører der, lort. Kom, så smitter han. Der er mål næste gang. Oh. Og blub. Den er rimelig easy, den her bane her. Siger du med 228 skud brugt? Ja. Oh. Er det bare mig, eller lyder den der melodi, der i det her spil, som om en telefon ringer? Jeg har ikke min lyn til. Det lyder som, at der er en telefon, der ringer hele tiden. Ej, det skal... Jeg skal ikke skyde for kort over den der ting. Så ved jeg. Man skal ikke skyde for hårdt. Ej, jeg ryger lige tilbage i starten. Ah, det er så dumt. Så bang! Okay, tre skud alligevel. Okay. Hvor er den der lader, hva'? Hvad? Hvorfor er du sådan bounce? Jeg skal bare fyres.
Jeg skal bare lige sådan en lille loft-tab til den. Ui. Og den er. Hvad skal man så? Okay. Det gælder på, at man bare skal skyde til den. Ja. Nej. Nej. Fuck dig, man. Og så rører jeg mig rent nu. Oj. Det er så træls at ryge dernede. Der er to huller. Vi tager det hul. Ja, det tror jeg. Jo. Oh. Det var det. Hvordan går det hernede? Det er det første hul, der er det gode. Nå. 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 Okay, det skiller alligevel her. Skal jeg så den anden vej, eller hvad skal der? Nej. Nå. Nej, det skulle jeg ikke. Man skal bare holde den op. Ja, dummede mig i hvert fald. Skulle man bare lande den heroppe, eller hvad er spillet her? Drøj. Hvad laver jeg? Hvad er så nu? Nå! Jeg har lige set det. Vi skal ned under, hvor det var, vi startede. Ja. Ah, okay. Jeg har sådan en lortet position her, mand. Ej, jeg havde ikke nok fart på mit skud, mand. Så lad jeg klare det. Jeg skal bare... Nej, jeg klarede det ikke. Jeg har landet op én gang. Tæller du nu? Nej, what? Hvor er du i hændet? Hvordan kommer du op herfra? Jeg tror ikke, man må lande nede i enden af det der. Fordi jeg despawner bare dernede. Hvor skal vi hen herfra? Jeg fatter ikke, hvor jeg skal hen. Hvad med nu? Despawn er her. What? Og tabte det, du førte mig, at du var en spad. Det er rigtig dejligt. Har jeg misforstået noget, eller? Er jeg bare mentalt retarderet? Ej, jeg har ikke nok far. Men despawn er bare dernede. Tror måske, man, hvis man kommer helt tilbage der, så rammer man væggen dernede, og så despawner man. Ja, du synes, out of time. Ej, jeg nåede lige hen med foran målet også. Jeg synes, det er en smuk score, vi har. Hvad sker der her nu? Nå, hvad skal vi nu? Der er oppe eller nede, eller hvad? No. Det var for det, var han. Der er to muligheder. Jeg vil sige, ja. Det er ligegyldigt, hvad man tager. Åh, hopper den bane ned. Suit mig. Jeg prøvede et trickshot, det gik galt. Du skulle også rigtig over til det. Så, nu kan jeg. Gjorde det. Jeg trickshottede det. Skrrrrrr. Nej, okay, det må jeg ikke. Bare sådan tilbage. Okay, skal jeg hen mod dig, Q, eller skal jeg den anden vej? Jeg ved faktisk ikke, hvor vej jeg skal hen. Der er en vej. Nej, ja. Bare lande her, bare hoppe over, mand. Der pisse til mig. Bang. Op, du kan ikke skyde så hårdt. Der var lidt en grøft. Nå ja. Ej, ikke igen for hårdt. Åh da. Fair nok. Jeg kan ikke bare skyde alt. Nej, det kan man ikke. Hmm.
Oh. Smooth. Oh. Damn. Dippo. Sådan der. Oh. Der er 10 sekunder. 9. 10. 8. 7. 6. 5. 5. 4. 3. Rip. Oh, 50. Okay. Så. Hvor skal vi hen? Wow. Der er fucking Chris meget på noget. Ikke at I kan spectate på C, har jeg lige fundet ud af. Hvad? Prøv at klikke på C, så kan I sådan se hele mappet. Der er freecam. Åh, så kan man se, hvor man skal skyde hen. Det ser bare sådan lidt forvirrende ud, det her map. For mig. Okay. Hvad fanden, nu virker det ikke mere? Det virker kun for nogle sekunder. Ah. Ej, de her for dem kan jeg virkelig ikke lide. Kan man? Nej. Den sidste bane i den her. Kom så, smidt on. Altså den alternative måde at gøre det. Sige hårdt nok. Oh, fuck. Ej, den skubber til mig, den der, den eksploderer. Fuck, man. De har bomber der. Og så skubber det. Det var meget sjovt, du var det der. Ej. Yes. Ej, jeg kan ikke skyde, fordi den der rammer mig. 5, 4, 3, ej. 2, 1. Yeah. Oh. Og helvede de her bomber der, man. Fuck det lort. Oh. Jeg synes det var en flot score vi havde i forhold til med max 75. 75 max. Jeg forstår hvordan man kan få 75 i den her. Så jeg prøver at se om der er nogle gode workshop maps. Down the rabbit hole. What the hell? It's a rails. Oh, that is some actual. So the handle is gonna come fast. You can bend then. No, you're hardest, or? No, the there's no where man skal igennem nogle specielle steder og sådan. Sådan lagt I posten. Hvorfor den ikke kommer ind med? Det er meget sjovt, så synes vi bruger at samarbejde med den. Om den. Hvor kan vi hjem? Jeg tror jeg lukker ned, man. Jeg går nok træt. Snart i seng. Putte, kommer du og putter Kyo? Hvad vil du sige, man skal her? At man skal... Ja, kan I læse det, der står nu? Nå. Jeg nåede ikke se, at det var svært igen. Men det handler bare om at gå ned i den rette, så. Retire. Man kan ikke hedder retire. Der er to flag, det forvirrer mig lidt. Ja, der skal være den røde, før så slutter den. Ja, jeg over ved den blå. Boys, jeg lukker ned for i dag, mand. Jeg er 35. Skal jeg putte? Ja. Den blå. Ja. Tak for spillene.
Ja. Jeg smutter i kassen eller tæt på. Så. Det var hy. Ja. Det synes jeg. Kan I hygge jer og god aften. Ja. Hej. Og der kommer en lille studie. Check.